Mit KOL-astma lignende startede tilbage i 2006, hvor at min læge konstaterer eller udtaler sig om, at jeg har KOL eller svær astma, og at det nok er noget, at jeg skal lære at leve med, men at jeg kan få medicin til at tage de anfald, der kommer. Og jeg bliver medicineret, men det har ikke den der virkning, ikke den ønskede virkning, som jeg gerne vil have. Så gik jeg til lægen, og så fik jeg konstateret KOL, og jeg fik medicin for det, men det hjalp ikke. Men så var jeg søgt ud til Gert. Altså vi gik jo ture hver mandag i sådan en klub, vi var i. Og der kunne jeg ikke være med, fordi hvis det kom en lille bitte forhøjning eller noget, det kunne jeg ikke gå op af. Og jeg kunne heller ikke gå op ad trapper. Men det kunne jeg med det samme, jeg havde været herude. Så jeg var ude på 7 kilometer den første aften, jeg kom herudfra. Og efter nogle få nåle, så kan jeg virkelig mærke, at der er noget, der er virkelig bedring. Så det med at slæbe sig selv op ad trapper eller bære på nogle ting, man dårligt kan, det må jeg sige, da jeg gik derfra, så var det med begge arme over hovedet, og jeg kunne bare stryge ned ad trapperne. Jamen, jeg kunne som løbe tilbage igen, hvis der var behov for det. Det vendte simpelthen bare hele læsset der. Inden at jeg fik akupunktur, der jeg kunne stå op og passe mit arbejde hver dag. Men derfra så til at have energi til noget som helst. Jeg havde simpelthen ikke så meget ild i blodet, så når dagen var over, så var jeg klar til sengen. Men efter at jeg startede på akupunkturen, jamen der kunne jeg jo sprælle med arme og ben. Jeg kunne danse, og jamen det kørte bare. Så der var virkelig forskel. Og nu kan jeg slå græsplænen ud i et træk, og om og hakke i Ortehaven bagefter. Det rører mig overhovedet ikke. Men det føltes så rigtig rart. Man kunne rejse, og man kunne trække vejret, og man kunne komme hjem og lave noget. Og jeg fik en masse energi igen. Ja, det er jo helt klart, at der er plads til forbedring der. Jeg kunne ikke noget med hverken det ene eller andet. Nu fyrer vi en træ, og jeg skulle tværs over gården og hente træ. Det kunne jeg ikke, fordi jeg kunne ikke få luft til det. Så jeg sad faktisk kun inde i stolen i 3-4 måneder. Indtil jeg så opdagede, at det var en, der måske kunne hjælpe mig. Og det er godt. Det var da bedre. Prøv lige igen. Ja, det var meget bedre. Hold da op. Nu er der ved at være luft i dig. Ja. Det er noget, jeg kan anbefale, hvis der er nogen af jer derude, der sidder med astma, KOL lignende, og ikke kan få vejret, eller ikke har fornødende cirkulation i kroppen til, at det giver det ild, der skal til for at kan lave noget, så kan jeg stærkt anbefale det her. Og efter den 4. behandling regner med at stoppe, og så, hvis det kommer igen, så bare ring herud og så få en behandling eller 2 mere. Det vil jeg i hvert fald se frem til.